Hej og velkommen til engelsk grammatik. Danskere laver ofte fejl, når de ønsker at angive alder. Herunder vil de blive forklaret, hvorledes man angiver alder på engelsk igennem en række eksempler. Eksempel 1. Hun er 30 år. She is 30 years. Næste eksempel. En 30-årig mand. A 30-year-old man. Det vi skal lægge mærke til er simpelthen, hvor at s'et er henne i sætningen. I nederste sætning, den vi har her, der er det en 30-årig mand. Så det står altså i navneord, altså i adjektiv. Og så på den måde så forsvinder s'et her. Hvis vi har det første eksempel, hun er 30 år. She is 30 years. Så kommer der s på. Og det er jo egentlig bare det.